Jeg hedder Christian Ramona Petersen. Jeg er byggesagsbehandler. Som pendler, så er det gået op for mig, at alle, jeg snakker med, de spørger, hvordan kan du arbejde derovre? Der er for lang pendletid og sådan noget. Man starter dagen ud med at planlægge sin dag på færgen. Man kan sagtens sidde og ordne sine mails. Jeg har kortere pendletid, hvis man bor i Silkeborg og arbejder i Aarhus. Jeg hedder Anna Øster Christensen, og jeg er ansat som pædagog på Grøngang i Rumlepotten. Jeg synes, altså noget af det, der ligesom er så specielt og dejligt ved at være pædagog på Samsø, det er for det første det der med, at man kender folk. Der er ligesom en nærvær, der er tryghed. Man har hinanden, både forældre og pædagoger og børn. Det er en kæmpe tryghed. Jeg hedder Susanne Sørensen. Jeg er social- og sundhedshjælper. Det er mega fedt at arbejde i hjemmeplejen, netop fordi man har den der frihed. Jeg kan jo planlægge min dag, som jeg vil. Og jeg kan godt lide det der med, at jeg kan komme ud, og jeg kan lige nå og lige lande i det. Så kan jeg nemlig være fuldstændig nærværende ved den næste borger. Og så når man ankommer til øen, så får man lige ro på tankerne, for så får man sin cykeltur ind til kommunen, og det giver mig enormt meget sådan, energi. Der er en enorm variation i mit arbejdsliv. Så sidder jeg på færgen og arbejder, så er jeg ude og møde borgere, så er jeg på min plads på kontoret, min faste kontorplads, og det er enormt givende, for der opstår en anden dynamik og en anden sparring. Der er også en tryghed ved, at alt det omkring er så småt, gør, at man ligesom kan bruge udearealerne rigtig meget. Ikke kun sådan omkring børnehaven, men også hele Tranebjerg med de forskellige sådan, aktiviteter, der er. Det er mega fedt, og det der med, at der er lidt højere til loftet, når man er udenfor, det gør også noget godt for børnene. Hvis vi har nogen, der for eksempel er uddannet, der kommer udenrigsfra, så oplever vi tit, at de siger, at de har meget mere travlt. Her der kan vi tage det lidt mere på borgernes præmis. Vi kan ofte få lidt mere tid til dem, end de kan udenrigs for eksempel. Hvis man nu synes, at man har travlt i hverdagen, så lige får hørt, hvordan det er på den anden side af vandet, så har vi pludselig en rigtig god arbejdsplads. Det bliver hurtigt mere meningsfyldt at være en del af en lille forvaltning, fordi man er så tæt på kollegaer på andre områder, og man er meget tæt på beslutningerne. Jeg synes, at vi er mega gode til, at der er altid ligesom god tone, og man er ret god til at hive fat i hinanden, hvis tingene lige gik lidt stærkt. Jeg tror også bare, at man ligesom ved, at hvis fællesskabet grundlæggende er godt, så arbejder vi bare bedre sammen. Jeg føler mig egentlig rimelig privilegeret og ser mig egentlig ikke som pendler i den forstand, da min pendling jo er på mit kontor. Det flyder bare. Skal vi bare komme over, vi er mega søde alle sammen.